Godmorgen. Det blev endnu en tirsdag. Vi har højt humør. Mit navn er Emilia, og det her er min fantastiske medvært. Jo. Jeg hedder Nilo. Det er nemlig rigtigt. Han ser hamrende godt ud, og han er single, piger. Fuck me. Hvordan har du det? Har du fået det rigtige ben ud af sengen? Klokken er 9. Klokken er nemlig 9, og det ved I godt, hvad betyder, at programmet står på. Hyggelig stemning, musik, interviews. Det er nemlig helt rigtigt, Nillerboy. Der kommer fede tracks, hårdslående interviews og super fed energy. Fuck, hvor er det nøjeren det her. Det ved jeg ikke lige, hvad du mener med. Men vi skal i hvert fald starte morgenen lige til at vågne på. Har vi en god gammel klassiker? Vil du sige sangen, Niller? Det skulle vist være din yndlingssang. Nej, det er ikke den er sus og dejlig, vel? Det er lige, hvad det er. Her kommer Sus er dejlig. Jeg gik ind til festen for at kigge efter dig. Pludselig stod du der i mængden og smilede til mig. Ja, alle folk kunne se det straks. Jeg er så sus og dejlig. Mine øjne skinner, og din pik er op at stå. Ja, det er så vildt, du er virkelig blevet tændt. Bulen i din bukser kan du ikke være bekendt. Men det er ikke let, for jeg er så sus og dejlig. Mine bryster ryster her, så læg dig ind til mig. Yeah. Du er lidt forelsket, siger du og ler. Smiler lidt erotisk, når du spørger mig. Så er det du ser, yeah. Men jeg ved det heller ikke, for jeg er så sus og dejlig. Nu tager vi hjem og laver et barn eller to. Jeg synes så dejligt. Jeg synes så dejligt. Ej, god sang. Det var Sus og dejlig med Pinja. Vi har simpelthen fået lov at interviewe, hvad der skulle siges at være Danmarks klogeste og mest velandulerede politiske epileptiker. Altså, du mener vel Danmarks klogeste og mest velartikulerede politiske analytiker? Whatever. Hendes IQ er i hvert fald, hold nu lige fast, 158. Ja, jeg mener, at det er 175, men, og man ved jo aldrig i nutidsskala, men i min tid var det 175. Sorry, my bad. Nå, Susanne Dickmann, hvordan går det hjemme hos dig? Det går sgu da rigtig godt. Nice. Det gør det jo som regel herhjemme, ja. Vi er jo bare glade, ja. Ja, og når du siger vi, er det så din mand? Hvordan har han det? Du, jeg har lige smidt ham ud over, han ligger nede i søen. Fuck, hvor ristet. Altså, er han okay, eller? Nok om det. Jeg har hørt en fugl synge om, at du måske har haft en lille affære. Ja. Kunne vi måske lokke et lille navn ud? Alex Vanopslagh. Ej, oh my god, altså daddy? Ej, hvor længe har det stået på? Siden Ruder Kongens tid, altså jeg kan, ja, fra jeg var, du ved, nærmest 12, ikke? Altså, ja. Ej, er han egentlig veludrystet? Ja da, for pokker da, ja. Altså, så er det da lang. Ja, i den lange ende, ja. Og hvad med bollerne? Meget lange, ja. Halleluja. Kan du sige noget om farven? Er den ikke bare sort? Jo, det er den. Hvordan fanden ved du det? Whatever. Vi skal videre med interviewet med kvinden med en IQ på 175. Hold nu op, mand. Det er jo 185. Nå, 185. Undskyld, jeg tror, jeg misforstod. Hvad synes Hasse egentlig om den affære, du har haft med vores Alex? Not a fucking shit idea omkring. Det kan jeg godt fortælle dig. Altså, ja.
Og jeg er også fuldstændig ligeglad. Okay, fedt. Altså nu bliver jeg lige nødt til at høre, hvad siger du til Hasse, når du tager på de her ture med Alex? Nu er hun jo på vej til Sudan med en lille flotilje med kontanthjælpsmodtagere fra Danmark, som skal komme med en lille, en lille madpakke eller noget. Det lyder da lidt ligesom hende der, Greta Thunberg. Hvad synes du egentlig om hende? Jamen, jeg synes da bare, at ja, hun ved, hvad det hele handler om, og kan sådan noget. Jeg kender hende jo lidt, fordi jeg har været sammen med hende nogle gange. Say what? Okay. Hvad tror du egentlig, at din og Greta Thunbergs IQ er til sammen? Jamen, hvad er det for nogle svære spørgsmål, du stiller? Altså, du ved jo, min IQ, jeg tror, kan det blive 195? Måske. Men sagde du ikke, din IQ var 185? Nej, den er svær. Nu bliver den svær, du, især for mig. Altså 215, ja. Nej, altså undskyld, nu bliver jeg helt forvirret. Er din IQ 215? 215, ja. Altså, helt honestly. Jeg er altid ærlig. Jeg er ligeglad, hvad folk tænker jo. Så, mit sidste spørgsmål til dig i dag, Susanne Dickmann. Hvad er din IQ? Ja, 81 eller sådan noget, ja. Jeg får lige noget i øresneglen her. Hvad siger de? Nyhederne er gået i gul. Jeg stiller lige hurtigt om her i studiet. På baggrund af den fremskridende klimakrise er det med et bredt flertal blevet besluttet, at man fra dags dato ikke må give gaver til jul og fødselsdage til alle medborgere på 70 og derover. Puha, sikke nyhed. Nå, catching. Ny Gucci-task til mig nu, hvor jeg ikke skal give nogen gave. Vi har fået en helt speciel person herinde i studiet, som gerne vil dele en lidt vild historie om selveste Susanne Dickmann. Det er nemlig hendes svigersøn, Heido. Velkommen til. Tak skal du have. Tak fordi jeg må være med i radioen. Ej, men det er noget med, at du har en meget spændende historie. Altså, jeg dør jo lidt af spænding herinde i, så lad os komme i gang. Spændende. Ja. Var det noget med, at det startede en sensommerdag, en tirsdag faktisk, ved Torvehallerne? For det første skal du lige vide, normalt med sådan noget med svigerfamilier, så er der nogen, der er altid sådan en, hvor man er lidt bange for sin svigermor eller svigerfar for den sags skyld, ikke? Men sær svigermor, ikke? Og jeg elsker hende over alt på jorden, det skal lige siges. Hun er det sødeste menneske, men crazy. Altså som crazy. Desværre har jeg så fået tilegnet mig noget PTSD på grund af hende, og jeg er jo stadig i behandling på det faktisk. Kan du tage os lidt tilbage med, hvor det hele startede? Hvad var det første, der skete? Jamen, jeg sidder derhjemme sammen med min dejlige kone, og egentlig bare en almindelig tirsdag aften, men er træt efter arbejde, og vi skal til at spise noget mad. Så ringer min svigerfar, og han er virkelig sådan en, han er bare det bedste, altså mest ordentlige menneske, sådan rigtig sød, sådan en rigtig lidt nisse, sådan en kær en. Og det er jo ikke så, han ringer normalt aldrig til mig, for han er ikke så glad for at snakke i telefon. Måske er han bare ikke glad for mig, det ved jeg jo ikke, det kan godt være, men han ringer i hvert fald aldrig til mig normalt. Men han ringer så en aften og siger, om jeg er hjemme. Jeg siger, ja, det er jeg. Om jeg har bilen? Jeg siger, ja, det har jeg også. Jamen, det er en SOS. Om jeg ikke kunne komme ind i Torvehallerne, inde ved Nørreport, og møde ham, fordi Sus, hans kone, er stang Bacardi. Og han kan simpelthen ikke få hende hjem. Han ved ikke, hvad han skal gøre. Ej, puha, det lyder godt nok også som noget af et chok. Og hvad skete der så? Jamen, det er jo svigerfar, så jeg siger jo til Mia, min kone, hans datter, prøv at høre, vi bliver nødt til at møde dine forældre derinde. Den er helt gal. Din far ved ikke, hvad han skal gøre med din mor. Hun er jo en stang Bacardi. Og det viser så, at han har været på hospitalet alene til noget undersøgelse. Så den søde mand, han har ligesom skulle klare sig selv, mens Sus har siddet i Torvehallerne sammen med sin søn og drukket hende under bordet, og så skrevet til en koncert. Ej, det er virkelig god stil, hva'? Nå, men I kører altså derind. Ja, det gør vi. Jeg vælger simpelthen at flytte noget afspærring ind på torvet og køre bilen helt hen til der, hvor hun sidder i sit flotte pangtøj, altså nogle rigtig pangfarver. Hvad skete der så? Jamen, det var helt crazy, fordi hun sidder virkelig bjællerstiv, og Hasse kan simpelthen ikke, kan slet ikke komme i kontakt med hende på nogen måde, og hun sidder med den der lille Utah, sådan en lille hund, kender lige pludselig alle mennesker omkring hende og sidder bare, det er min svigersøn! Hej, det er min svigersøn! Nej, hvor er han flot! Nej! Og så råber hun og skriger til alle sammen, og alle griner, jeg synes, det var flovt, ikke? Også fordi det var ikke en Mercedes, jeg hentede hende i, det var en Opel, så det var også lidt pinligt. Pinligt! Ja, mega pinligt. Men vi får så bukset hende ind, altså med lidt hjælp,
Undskyld, hvad sagde du lige igen? Jeg fangede den bare ikke lige. Jeg siger, at vi fik bukseret hende ind. Okay. Der er ikke mange lys i lavkagen der. Hvad hedder det? Og det der så er med Sus, det er, at hun har en masse ringe på hænderne. Og så bliver hun sådan lidt voldelig, når hun har en lille skid på. Så vi kører til Ørestaden, mod Ørestaden, for hun vil hjem. Og så vil hun tisse i bilen. Ej, nej. Ja. Det går jeg helt koldt på. Så jeg mere eller mindre fyrer bilen af, og skal bare hurtigt afsted og få afleveret hende. For fanden, jeg håber, du har nogle klip tilbage. Ja, lige præcis, ikke? Og hun sad bare, jeg skal tisse. Og jeg sad sådan, ej, hold nu op og et eller andet. Og så sad hun og slog mig i hovedet med sin ringe samtidig. Nå. Ja, det var Nå, vi kommer til Ørestaden, og der er hun lige ved at tisse i bukserne. Og hun bliver ved, som om hun kan ikke holde sig. Og jeg bliver sådan alvorlig og siger, Sus, du holder dig fucking, du skal ikke tisse i bilen. Nej. Og så kører jeg ind, og så kaster jeg bare bilen ind, hvor der står en eller anden rockerlignende type. Ej. Og han bliver sådan lidt sur, for jeg kører mod ham, så han bliver nødt til ligesom at springe væk fra bilen. Og kigger surt på mig, og så stiger jeg ud af bilen og siger, prøv at høre, jeg har en stiv svigermor, så du må lige slappe af. Som man jo gør. Som man netop gør, ikke? Og så siger han, okay, så nikkede han som om det. Han forstod det, det var en SOS, ikke? Og det svigermor der kommer ud med sin flotte læderbukser, har sådan nogle lidt gule Converse-sko-agtige på, og en lille blazer. Så når hun lige ud af bilen, og så står hun bare, og så laver hun, jeg tisser. Og så står jeg og siger, hvad? Jeg tisser. Nej. Og så hendes Converse, de gule Converse der, de bliver begyndt at blive mørke. Du ved, sådan mørkegule lige pludselig, ikke? De er sådan solgule. Så står tissen bare og løber ned ad benene i hendes læderbukser der, ikke? Ej, nej, Susanne. Det var lidt ulækkert faktisk, ikke? Og jeg har ikke set svigermor sådan, så jeg må også gå med hende i favnen ind til deres opgang, sammen med Hasse, som også hjælper. Jeg kan godt forstå, at du aldrig helt er kommet over det. Det lyder som noget af et chok. Ja, jeg vil sige, det var ikke der, jeg tror, at chokket faktisk kom. Det var faktisk først, da vi kom op i lejligheden, fordi så var hun pjattet og var hyggesøvnig og havde lyst til selvfølgelig sin mand Hasse. Det er jo meget naturligt, at man er lidt stiv. Og det følte jeg jo var lidt upassende, fordi vi andre var der. Så lagde hun sig i sengen og vred sig lidt rundt og sådan håbede på lidt kontakt af en eller anden art, og vi havde sådan, Sus, nu skal du sove. Og hvad var det så, der skete deroppe? Det viser, at hun ruller ned af sengen og slår hovedet ret voldsomt på natbordet. Og i det så går hun i chok på en eller anden måde. Altså så voldsomt synes jeg nu heller ikke det var, men hun faldt ned af sengen med et ordentligt brag. Ej. Og så går hun i chok, som om hun er ved at få et epileptisk anfald nærmest, ikke? Og så begynder hun bare at stortude og vil have tøjet af. Og hverken Hasse må tage tøjet af, og jeg af god grund vil jo ikke begynde at tage hendes tøj af. Det synes jeg var sådan lidt mærkeligt, hvis jeg skulle det. Men så hun ville kun have, og hun blev som et lille barn, så lavede hun, hvis du kan forestille dig, sådan slå med hænderne ned. Jeg vil have det Mia, der tager mit tøj af! Jeg vil have det Mia, der tager mit tøj af! Og så fik hun så taget tøjet af, og så kom Hasse tilbage, og sagde sådan, ja, nu skulle han nok tage den derfra. Men jeg kunne bare huske, jeg synes, det var så... Også fordi man lige får et glimt af sin svigermor, ja, og uden tøj på, ikke? Altså, det er jeg jo ikke vant til på den måde, ikke? Og hun var egentlig meget flot, men alligevel så var det sådan, omstændighederne var lidt mærkelige, synes jeg, ikke? Så jeg har sidenhen, og det er også derfor, jeg bliver lidt rørt, når jeg siger det. Men så jeg har fået PTSD-behandling, og jeg er fortsat med det. Okay. Det går meget bedre. Det gør det. Det er godt at høre. Men jeg tror ikke, der er andre, der har en svigermor sådan. Det tror jeg virkelig ikke. Hun er one of a kind. Det må man sige. Ja. Men tusind tak, Heido, for at komme og dele din lidt crazy og lidt tragiske historie. Det var... vi skal lige falde ned på den. Ja, vi er også ved at være ved vejs ende. Vi skal til at slutte af med en kæmpe banger. Det er We Are Your World med The Dixie Kids. Mia Weber-Gardier sad på en Tuscatier. Tucci Nut er good med Della Pom Pom. There are people crying, oh they fail to understand that you just tease the ones you love. Mia Weber-Gardier sad på en Tuscatier. Tucci Nut er good med Della Pom Pom.
You might scream and bully, but the truth we embrace. You love in all the world's ways. We are the world. We are your children. We are the ones who brighten up your days when life gets crazy. It's a choice we're making. You gave us our lives. It's true, it is the only way for all of us. Sad på en tyskater. Judging ud af Gud med Della Pampa. As you touch daily feels, your love is hot and fierce, and so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who brighten